Jeg vil her illustrere flertalsvalg i enkeltmandskredsen. Vi har 3 kredse. Kreds A, kreds B og kreds C. I hver af de 3 kredse har vælgerne mulighed for at sætte kryds ved henholdsvis rød, blå og gul. I kreds A får røde 1 stemme, de blå får 4 stemmer, og de gule får 5 stemmer. Derved vinder de gule kredsen, og de resterende stemmer går til spilde. I kreds B får de røde 8 stemmer, de blå får 2 stemmer, og de gule får slet ingen. Derved vinder rød, og de resterende stemmer går til spilde. I kreds C får de røde 2 stemmer, de blå får 3 stemmer, og de gule får 5 stemmer. Derved vinder de gule kredsen, og de resterende stemmer går til spilde. Gul har nu vundet 2 ud af 3 valgmandskreds og vinder derfor valget. Men hvor mange stemmer gik til spilde? De blå fik i alt 9 stemmer. De gule fik 10, men de røde fik faktisk 11 stemmer, selvom det var de gule, der vandt valget. Man kan derfor godt argumentere for, at flertalsvalg i enkeltmandskredse kan være en udemokratisk valgmetode, da det ikke altid er flertallet, der får magten, og at 2/3 af stemmerne gik til spilde.